Appelsin. Nej, tak. Okay, bare kig. Okay. Din tur. Oh ja. Ja, vildt godt! Man kan godt se, at din mor hun, har været til at gå til dans til barn. Okay, der er lige noget, jeg ikke lige har fortalt dig. Og det er, at vi er live. Live? Ja. Det må du da ikke gøre. Skal du sige, når jeg står hjemme? Jeg tænkte, det var et rigtig godt tidspunkt at gøre det, fordi vi skal jo... Sådan set på i morgen aften, og så kunne vi lige lave det som sådan en spontan reklame, fordi at i morgen handler det jo om det her med at have mistet den der spontane livsglæde, du havde som barn, følelsen af, hvor er den glæde ved bare at lege og gøre ting, og være ligeglad med, hvad andre tænker. Ja, men det må jeg jo være så. Det kan også være, at du måske noget tid siden, du har mærket den her virkelig, den her livsglæde, du måske havde som barn, eller måske kan du ikke rigtig huske, hvornår du sidst har haft den. Så hvordan genfinder du den? Det er det, det handler om på mandag kl. 19.30 i det sårbare rum. Live. Ja, og du kan også komme her 19.15, men læs mere i teksten. Tilmeld dig via teksten. Vi ses. Vi ses.